Nu er Silke kommet ud af sit hamskift, så nu er hun på vej ud, ser det ud til. Så jeg skal lige holde lidt. Du kan godt, søde. Kom så, jeg tror på dig. Ja, dygtig pige. Du har fundet kanten. Nej, hvor er du dygtig. Nej, mand. I kan godt se, når kunst nu, de er simpelthen bare så smukke, når de har været i hamskift. Det er helt vildt. Så tydeligt deres farver, de lige pludselig er blevet, når de har skiftet deres ham. Det er helt vildt. Og hvor er du på vej hen, tøs? Hvor er du på vej? Jeg skal lige holde lidt op. Og du er på vej ind i den. Og du er hurtig. Det gik godt nok hurtigt den her gang. Så, og væk er hun. Så gemmer hun sig ind i sit varmeskjul. Ej, hvor vildt. Det gik godt nok hurtigt, Silke. Hold da helt op. Jamen, det var da dejligt, du fik skiftet din ham lige inden juleaften. Så er du juleskiftet. Ej, hvor fedt, mand. Det var da dejligt. Og jeg skal lige have den her ud, som den ikke lige går i forrådnelse eller sådan noget. Og så skal jeg også lige have fjernet hendes lort. Det er altid et tegn. Når hun har været i hamskift, så plejer hun altid at lægge en kæmpe lort lige bagefter. Og den her gang er altså slet ikke en undtagelse. Så ja. Ej, hvor er du god, Silkemus. Ind med dig og få varmen. Det her over i hendes varmeplade, den ligger, så ja. Og der ligger der sgu også lort, så ja. Nå, men ja. Nej, hvor... Ej, hvor dejligt. Du er fan med dit hamskift. Så nåede du den jul, som jeg håbede. Ej, hvor dejligt.